Klokken den var kun 21 eller noget, da næstformanden han pludselig sådan stod med min ene balle i sin hånd. Og så siger jeg til ham, ved du hvad, jeg tror Søren Task, men det er min venstre balle, du står og holder om. Nå, siger han så, mens han fortsat holder fast. Og så siger jeg, ja, og næste gang kunne du så lige prøve at advare mig lidt, sådan, så jeg lige kan nå at spænde op, inden du tager fat. Vi har nogle virkelig ringe kår som kvinder, og det handler alt sammen om kultur. Det er heroppe, det foregår. Hele muligheden, at vi er håbløst bagud, når det angår respekt for kvinder. Lige så snart man har rundet 30, jamen så kommer der jo et kæmpe dyk. Altså tallene taler for sig selv. Der er 100% noget strukturelt, som gør, at kvinder ryger ud på et sidespor, lige så snart de passerer en vis alder. Kvinderne i musikbranchen er ikke hinandens konkurrenter. Vi er hinandens kollegaer og bedste venner. Vi skal være meget bedre til at have en, jeg ved ikke, hvad det hedder, en sister romance. Det tror jeg, det må være det.